Hej og velkommen til. I dag skal vi se på en af de mange effekter, man kan skabe med Adobe Photoshop. Jeg bliver ofte spurgt, hvordan man på en nem måde kan lave nogle spændende ting med Photoshop. Og derfor har jeg besluttet mig for at lave en række træningsvideoer på dansk, der viser, hvor nemt det er at lave noget kreativt. Enten helt fra bunden, eller med de billeder, du selv har taget med dit kamera. Jeg bruger Photoshop CS5, som kan hentes gratis på Adobes egen hjemmeside, men tidligere versioner kan også bruges. Den første video, jeg vil lave, viser, hvordan man på en nem måde kan lave en sej flammeeffekt, som vist her på mit skrivebord. Først åbner vi Photoshop, så åbner vi et nyt dokument, og størrelsen bestemmer du naturligvis selv. Baggrunden maler vi sort med vores paint bucket, som du finder over i værktøjslinjen. Dernæst laver vi et nyt lag, som vi kalder flammer. Og det lag maler vi hvidt igen med vores paint bucket. Så går vi op i Filter og trykker Render Clouds. Og det giver den her effekt af nogle skyer. Det næste vi gør er igen at trykke Filter. Denne gang trykker vi Sketch og Chrome. Her kan du indstille dem som det passer dig, men jeg finder at de her to fungerer sådan set fint nok. Men prøv dig frem og se hvad du synes er bedst. Og vi klikker OK. Så går vi ind og trykker Blend Mode, som du finder hernede. Og vælger Color Dodge. Og så er vi klar til at skrive vores tekst. I mangler bedre idéer, skriver jeg bare mit navn. Sådan der. Og centrerer teksten. Så kopierer vi vores tekst 3 gange, så vi i alt har 4 tekstlag. Sådan der. Og det næste vi gør er nu at tage vores lag, der hedder flammer, og lægger den øverst. Dobbeltklik på det nederste tekstlag. Sådan her. Og vælg Outer Glow. Her vælger vi en rød farve fra vores farveskema. Og klikker OK. Så skruer vi helt op for størrelsen, size hernede. Og for opacity, som betyder gennemsigtighed. Således. Og klikker OK. Vi klikker på vores næste tekstlag og trykker igen Outlaw. Denne gang vælger vi en orange farve for at skabe illusionen af overgang i ilden. Der. Og igen regulerer vi størrelsen. Og det er vigtigt, at der er en tydelig overgang fra den orange til den røde farve. Og klik OK. Så klikker vi på vores tredje tekstlag hernede. Og vælger for tredje gang Auto, og denne gang vælger vi en gul, næsten hvid farve, helt lys, og klikker OK. Og vi skruer op for size. Og her tilpasser man naturligvis bare, som man nu synes det passer bedst, og klikker igen OK. Og nu kan du se, at vores tekst er næsten helt forsvundet, så den skal vi have til at træde frem. Og det gør vi ved at dobbeltklikke på det sidste og øverste tekstlag og vælge nederst til venstre Stroke. Det giver en lille kant rundt om teksten, som gør, at den træder frem i billedet. Og her skruer jeg ellers lidt ned for Opacity, for at få det til at blande ind i billedet. Og klik OK. Men vi kan se, at det er som om, at det er ikke helt er nok endnu. Vi vil gerne have teksten til at træde længere frem, så vi kan også lave en skygge. Vi klikker igen på vores tekstbillede, på vores tekstlag, og vælger den her gang Drop Shadow. Og det gør, at teksten kaster en skygge, og der kan vi skrue helt op for opacity for at gøre skyggen så mørk som muligt. Og det indstiller man naturligvis også, som det passer ind helt selv. Det er fint her. Og det næste vi nu skal gøre er at få flammerne til at se ud som om de går igennem ind i teksten, og det gør vi ved at klikke på Inner Glow. Og herinde vælger vi en orange farve, som passer til den ild vi har lavet før, og klik OK. Og der skruer vi selvfølgelig op for størrelsen
og vælger normal. Jeg tror vores orange skal være en lille smule mørkere. Sådan der. Og igen skrue op for opacity og få det til at passe lige nøjagtigt som vi gerne vil have det. Der. Og klik OK. Så er dit billede færdigt, og jeg håber du er tilfreds med resultatet. Prøv at lege med nogle andre farver og indstillinger, der kan give billedet et andet udtryk. Og skriv gerne en kommentar, hvis min video har været brugbar, eller hvis du har andre idéer til Photoshop tutorials. Tak fordi du kiggede med, og have en god dag.